Med fare for at glemme nogen, så vil jeg først og fremmest takke Vattenfall for deres store 3-årige sponsorat, der er med til at gøre bycykelordningen mulig. Herefter vil jeg også gerne takke Schrøder Cykler fra København, der har arbejdet hårdt på at få produceret en god og tidsvarende bycykel inden deadline. En tak til Lema fra Lystrup, der har fremstillet de nydesignede bycykelstationer, og en tak til Cityforeningen for en meget aktiv indsats i forbindelse med opstarten af det her indvielsesarrangement i dag. Og til sidst en tak til AFDK, der har været en aktiv medspiller lige fra starten, og som kommer til at stå for driften af systemet fremover. I dag der uddeler cykelværkstedet Polar 300 cykelhjelme til jer. Vattenfall sponsorerer vand og trøjer, og Nordjyllands Trafikselskab og Aalborg Kommune de sponsorerer cykelhjelme til deltagerne i paraden, og tusind tak for det. Med åbningen af bycykelordningen, der tilslutter Aalborg sig gruppen af europæiske bycykelbyer og markerer igen, at byen er i front i arbejdet med bæredygtig cykeltrafik. Det kan vi godt være rigtig stolte af, og derfor vil jeg også opfordre jer til at bruge bycyklerne og til jeres gæster med ud på en cykeltur på bycyklerne her i løbet af sommeren, så alle får mulighed for at opleve byen på en ny måde. Det er mit håb, at cyklerne de vil komme ud på rigtig mange cykelture i sommerens løb, og vi vil nu køre de 137 bycykler ud på deres jomfrurejse. Først en parade rundt, og derefter kører vi cyklerne ud til de 19 centralt beliggende stationer i byen, hvorefter de står til fri afbenyttelse. Så herfra er der kun at sige rigtig god cykeltur.